Byggemand Bob. Byggemand Bob. Ja, byggemand Bob, Bob, Bob. Du har et minut, så giv den lidt slaget. Yo, homie, har du tænkt dig at ryge det hash? Så kan du få lov til at dø ude på en fucking byggeplads. Yo, fordi det er ikke noget, du kan stille op. Yo, og du får ikke lov til at komme ud og lave spil op. Yeah, og så kan du få lov til at blive mas, når du falder ned fra et fucking stillas. Yeah, og sådan er det bare, for du har ikke nogen mands krop. Og det er dig, der sidder derhjemme og ser bygge manden Bob. Yeah, og det er PTA, der mikrofon tjekker. Du burde have en hard hat, så du ikke bliver slået på din mecha. Yeah, homie, du bliver basket. Det der, det er ikke bua, det er en fucking white casket. Yeah, sådan er det bare, det er for hårdt. Homie, du kan stå og kysse dit kors. Yeah, men det her, det er ikke nogen rebus. Når du mod mob for folk fra Aarhus, så hjælper ingen Jesus. Yeah, og det kan fucking PTA, der kan gribe sådan. Og du kan få lov til at blive korsfæstet igen, ligesom i den der film med Mel Gibson. Yeah, sådan er det bare, når vi er lige her. Når du har ikke noget byggetøj, men du kan stå og svede i dit streetwear. Det er sådan, vi gør det, fjol. Ja, tak til PTA. MCK, skal finde et emne til dig. Så meget passende kunne være Bruce Lee. Helt sikkert. Så du har et minut til at tale om Bruce Lee. Kom i gang. Jo. Okay. Jo, du ved det ikke rigtigt, for du ved ikke, om det er delt. Okay, du disser mit tøj, men i mindste er det helt. God damn, man, du kommer ikke, hvor det bringer. Jeg er ligesom Bruce Lee, og du ved, jeg højt og springer. God damn, man, og du ved, jeg har det ark. Det er det nu og sagt, jeg kommer med det syge spark. Jeg vil tage det ud, og du ved, jeg laver kort. De motherfucker mine slag, de er temmelig hurtige. Og du ved det, for jeg har det som en kolb. Jeg er Bruce Lee, derfor er jeg Dolph. Og du ved det, for jeg laver det gøy. Man, hvad sker der med dig, jo? Du er jo syg! Oh fuck, man, du ved, jeg tager det trunde. Det her, det rap, og jeg vinder jo første runde. Og du ved, at jeg har det gun. Ved du hvad, du ved, at jeg kommer og gør det her for fun. Men jeg scorer lige så mange damer som Sikkelsen mod Charles Manson. Oh, og du ved det, for jeg har ikke noget at klage over. For du ved, at det er mig, der ikke bærer over. Og du ved, jeg ikke er overkommen. Du ved, at du har bare en latter lige, for du har en fordom. Og du ved, at... tak til MCK. Hvis af, anden runde. Lad os få lidt slæde på den, kom så. Jo, jeg starter med det sparte shit. Bruce Lee, hvem har klædt sig ud som Karate Kid? Yeah, PTA, han styrer sentensen. Du kan fucking få karate spark af Kim Jensen. Yeah, PTA, styrer på microphones. Du kan få nogle short stop short kicks ligesom Indiana Jones. Yeah, det er sådan, vi gør det i ilden. Du kan få spark ligesom folk i karatefilm. Yeah, for der er ingen, der kan lide din linje. Du hedder Bolette, du er 42 ninja. Yeah, alle ved, det er fjols. Homeboy, du kan få ondt at spille Dolph. Yeah, men det bliver ikke nogen godtest. Du kan få lov til at falde forover som en fucking flodhest. Yeah, det er sådan, vi gør, jo, når du står og praler. Du er en fucking tegning, ligesom folk fra Wolf og Morten Thaler. Yeah, PTA styrer replikken. Og der er ikke nogen, der gider at læse om dig i politikken. Yeah, og vi ser DR2. Yeah, og du laver også det wackeste program på DR2. Yeah, og PTA styrer på den mic. Og du kunne ikke fucking slå mig, hvis du havde det der fine tøj fra Akademiks. Ja, tak PTA. MCK. Anden runde. Okay. Okay, yo. Jeg tror snart, jeg har det under tøflen. Der er jo ikke nogen, der er jublet over det med fødslen. For du ved det, for du har det, sejr. Jo, hans mor, hun gids på første uge, giver hun stadig kvajbejer. Oh man, for du ved, det holder meget. For du ved, MTK, han er ikke blevet farvet. Og du ved det, det her er måske lidt hårdt. Min mand, du er den første overlevende abort. Man, hvad sker der med det der ord? Jeg kommer op der, det er ligesom, når jeg taler om det gror. Og du ved det, for jeg har det som slut. Din mor, hun er ligesom fast food. Oh man, hvis jeg tager det ind og ud, går ned og køber det, kommer ud og spiller det i slud. Jeg er ligesom det der, for du ved, jeg har det ark. Mine bukser her så længe, så jeg kan kun lave sådan en højt cirkelspark.
narkoman. Og du ved, jeg har dementen. Motherfucker, jeg har allerede afgivet at tale til Kim Jensen. Han vil snart dig, han vil lægge dig ned i læs. Motherfucker, bare vent, du kommer, du kommer ned i backstage. Oh man, og du ved, de laver. Jeg laver, jeg scorer damer, men du fucking taber. Laver det der, og du ved, du har det værst. Motherfucker, hvornår har du sit haft en rigtig lækker kæreste? Ja, og du tak ved... til Foster. PTA, tredje og sidste runde. Jo, tjek der. Lad mig starte med det disseri. Jeg har en lækker kæreste, og hun hedder Miss Marie. Jo, og sporten er fristil. Det er PTA, I ved ham der, før aborten blev fristil. Yeah, og sådan er det bare, når vi gør det kort. Du kan få lov til at rappe om abort, men det er dig, der er fucking udflået. Alle ved, når den her battle er over, er du udgået. Yeah, sådan er det bare, jo, Slesvig. Nej, det gør vi ikke. Ses vi til Fight Night? Nej, vi ses ikke. Sådan er det bare, når vi står og sparker flaskler. Jo, og jeg ved, du ikke er nogen karate-mester, du heller ikke bokser. Jo, så du kan tage det ned til Ibiza. Kvej bare, homeboy, har du flere vitser? Yeah, og vi spiser dig som en fucking pizza. Jo, når du bliver skåret op. Jo, og alle ved, du får en overskåret krop. Yeah, så du kan stå og glo på det ur. Men alle ved, jo, du er en so på den kur. Yeah, sådan er det bare, jo, du bliver lidt glemsom. Tror du bliver flyer, fordi du har katten vendt om. Yeah, sådan er det bare, jeg gør det gay-cold squat og skyder ham oven i hans baseball cap. Ja, tak, PTA. MCK, tredje og sidste runde. Okay. Yo. Yo, yo, alle kan se, hvem der styrer den her mic. Hvorfor heldet pik der? Er det på grund af din lille pik? Og du ved det, for jeg laver det til gængse. Man, han har ikke nogen pik, så det er hans forlængelse. Og man, og jeg laver det nye hit. Fuck ham der, han går i det der fucking spidt. Jeg kommer derop, og du laver det der sinta. Hey, det er ikke mig, der den der. Tror du, du er stor ninja? Når du ved det, for jeg har ikke mere. Jeg er lille, men jeg er stadig lige så kraftfuld som den hvide nære. Og du ved det, for jeg laver det hårdt, man. For du ved, det er mig, der tår som en korstand. Hey, man, du ved, jeg tager det ud hurtigt. Du ved, det er mig, jeg laver det, som er gjort dit. Og du ved det, for jeg, vi har ikke nogen deal. Motherfucker, jeg kunne vinde det her bare ved stage appeal. Åh, oh man, og oh, du ved, jeg har det hårdt, man. Du ved, at det er mig, der tager dig ud til Pjortland. Og hvad laver du? Klamer ind til en Jylland, man. Og du kommer derfra, hvor man tynger sand. Jeg vil lave det der, for du har det lån. Motherfucker, du stinker hver en gris i gården. Åh, oh man, hvor du er gården derude. Jeg ved jo godt, det er ligesom i det der klud. Ja, tak til Foster.